kan lige sige. Det ved jeg godt. Men hvem er du egentlig? Hvem jeg er? Jeg er julekalenderlys. Du ved godt, du ryger lidt i toppen, ikke? Jo, det gør jeg hver dag. Hver dag? Ja. Hver dag samles familien om mig. Og især børnene holder øje med mig. De ved nemlig, at jeg er særlig vigtig. Så er det grunden til, at jeg er her for at fortælle menneskene, hvor mange dage der er til juleaften. Jeg er super vigtig. Men hvem er du? Og hvorfor er du her? Jeg kan ikke huske det. Jeg faldt ud af min æske og slog gløjen. Og nu har jeg glemt, hvem jeg er. Du må have en eller anden betydning. Tror du? Måske er det på grund af bulen, du har i panden, ja. Bulen? Au. Ja, den gør da ondt. Den må jeg have fået, da jeg faldt ud derovre fra. Men det er kun de vigtige ting, der kommer frem til jul. Så du må have en betydning. Så du tror, jeg måske er vigtig? Jeg er lidt vigtig, men ikke lige så vigtig som mig. Men se dig omkring. Der er flere æsker. Der er kommet andre også. Men jeg var kommet frem først. Jeg stod her længe før nogle af de andre æsker blev sat frem. Tror du måske nogle af de andre ved, hvem jeg er? Tror du, jeg må gå og kigge på de andre æsker? Ja, det tror jeg gerne vil gå. Jeg glæder mig så meget til de andre kommer. Jeg har fået at vide, at det bliver så hyggeligt, når alle er kommet. Hey. Du er da ny her. Fedt syn. Lidt overpyntet. Men du går. Selvfølgelig kan jeg gå. Det var da mærkeligt noget at sige. Hey, hvad så det? Så er I frem igen. Der har vi da kusinen til min ven fra sidste år. Ja, hvor er han henne? Er han her i år? Jeg har ikke set ham endnu. Vi fik et kort fra ham sidste år mellem jul og nytår. Han var lidt udbrændt og lidt nede. Jeg tror, han har taget på ferie. Men jeg håber, han kommer. Jeg vil så gerne vise ham, hvor høj og flot og rak jeg er. Ja. Men jeg er den vigtigste her. Den vigtigste? Nej, det var længere ud på landet med. Det er sjovt, at det er for længe. Nej, jeg er nemlig den vigtigste. For jeg betyder mest i denne tid. For jeg må nemlig drille. Helt uden, der er nogen, der bliver sur på mig. Og det mener du er vigtigst? Du må da vist have fået sat hunden fit først frem ned over ørerne. Alle glæder sig til at se mig. I ser børn, I kan vente til at få fat i mig. Derfor er jeg den vigtigste. Hvem ved? Måske er jeg den vigtigste. Dig? Ej, det kan du ikke komme og se. Jeg er den mest spændende. Du ved nemlig ikke, hvad det er inde i mig. Derfor er jeg den vigtigste. Hvis I tre ikke kan finde ud af, hvem der er den vigtigste, så er det måske mig. Hvorfor er du lige vigtigt? Fordi jeg har den her glorie på. Den er nemlig super vigtig. Har I måske sådan en? Nej, jeg har de her gavebånd. Og mit papir, det er pink. Og det er flot. Og jeg har det her guldtal. Røde guld. Ja, men min glorie er lavet af guld. Ægte guld. Okay. Ja, så hvis min hue, så kan jeg ikke noget at råbe ret for, så... Ja. Men hvorfor er jeg lige vigtig? Jeg må være vigtig. Jeg kan bare ikke huske, hvorfor. Har du virkelig glemt det? Bare rolig. Vi skal nok finde ud af, hvem du er. Bare rolig. Tror du virkelig? Ja. Au. Din ende stikker altså helt vildt. Det må du simpelthen undskylde. Undskyld. Jeg kan altså ikke gøre for, at jeg er så lidt spids i den ene ende.
det var derinde. Vel, Krampus? Ej, jeg tror, jeg må have fået spist mig nogle lidt for gamle pebernødder. Men jeg kan ikke gøre for det nu. Altså, måske var det slet ikke mig. Det kan være, det var Dannebro, for hans snipper på fladet, de var sure. Ta-ta-da! Hurra! Ja, det er godt at være ude igen. Er det mine snipper, der lugter så meget? Ja. Du skal altså huske at vaske den næste år, for jeg tror, vi skal bruge sammen igen. Man skal virkelig strække sig efter så lang tid i en æske. Æske? Hvilken æske? Har I været i æske? Nå ja, hej. Rolig, Putte, rolig nu. Vi har masser af tid. Altså, vi skal jo gøre os klar til den store dag. Jeg har da også lige lidt, der skal rettes ud hernede. Og det er faktisk din skyld lidt. Ja, jeg kan jo bare få det sammen, og så fylder jeg ikke så meget. Ja. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Jeg kan ikke huske det. Jeg faldt ud af den der æske og slog min klø. Nu kan jeg ikke huske, om jeg er. Hvad er den flot, den æske? Og den er helt ny. Det var vores også engang. Det er altså lang tid siden. Måske er du ny. Hvad? Kender du Nisse og hende med røg i toppen? Ja, hende skal jeg ikke fortælle på. Sidste år, der blev jeg brændt af ham der. Det var bare ikke sjovt. Ja, altså Nisse har jeg lige mødt. Han siger, at han gerne vil hjælpe mig med at finde ud af, hvem jeg er. Og Kalenderlys, hun siger, at hun er den vigtigste. Men Gave siger, at hun er den vigtigste, fordi hun er spændende. Altså, er du i familie med ham der, J.K. Lennerlys? Ja, det er min fætter. Han var så sød. Ja, det gider vi så ikke at høre på, det der. Det gjorde vi hele sidste år. Altså, hvor fin han var, hvor flot han var, hvor pænt lige han brændte og bla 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 bla. Jeg fik hans e-mailadresse sidste år. juli.kalender.lys@brandned.dk. Brændt ned. Jamen, det er jo sådan noget med ild, og så bliver man mindre, og til sidst bliver man smidt ud. Ja, det skete også med J.K. Lennerlys sidste år. Og det ved jeg, fordi jeg lå i kasse sammen med ham. Jamen, tror Jamen, du så er du vist også, hvad der kommer til at ske med dig, hva'? Det må ikke ske med jul. Så bliver det aldrig jul. Jul? Ja, jul. I har ret. Det bliver aldrig jul. Ej, selvfølgelig bliver det jul. Jeg er der blevet sat på bordet. Hvorfor vil jeg ellers blive så pænt pakket ind? Selvfølgelig bliver det jul. Stop! Selvfølgelig bliver det jul. Selvfølgelig bliver det jul. Jul. Det siger mig altså et eller andet. Og jeg tror, at det er det, der skete med min fætter. Er han bare blevet smidt ud? Godt, det er mig. Sker der noget specielt? Altså til jul? Specielt? Ja, masser. Der skal masser af vigtige ting. Ja, og nu skal vi høre. Der er julegave, juleklæs, julekran, juletræ, julepynt, julekort, juletræs, juleengel, julemad, julesang. Stop! Hvad var det lige, du sagde? Hvad? Julegave, julekran, juletræ, julepynt, juletræs, julekort, juleengel, julemad. Stop! En tilbage! Nej, Nisse, hvad du sagde lige før? Juleengel! Skuddet må der 4 pebernødder! Så er du jo vigtig! Og det var mig, der fandt ud af det. Så er jeg vigtig! Ja, men må du lige så vigtig som mig. Ja, det tror jeg, hun er. Altså, med den tøj, du på, så ser du sådan virkelig vigtig ud. Ja, for mig at se, så ligner du en, der har noget rigtig godt at sige til os. Og med de der propelting på, så er jeg sikker på, at du ser rigtig godt ud op i luften. Har du set noget, honning? Nej, det synes jeg ikke. Altså, vi skal lige være lidt forsigtige her. Hvis vi nu sniger ned langs væggen,
Ja, det prøver vi så. Er du helt sikker på, at du ikke kan se nogen? Ja, jeg synes, jeg kigger over det hele. Jeg kan Ja, ikke se fordi nogen. det er vigtigt at holde øje med de små grå ører. Det er det, der afslører det. Jeg synes ikke, jeg kan se nogen. Er du helt sikker? Altså, jeg kan ikke lide, vi går lidt for hurtigt frem her, synes jeg. Ja, Er du helt sikker på, at der ikke er nogen nu? Ja. Kan du se nogle af alle de andre? Vores gode gamle venner så? Ja, de er deroppe. Ja, men det er de også. Ved du hvad? Hvis du er helt sikker på, at der ikke er nogen, så synes jeg, at vi skal gå lidt hurtigere frem, og det er altid så langsomt. De er herovre. Kom nu, Honning. Kom nu. Kommer jeg. Ja, du er da lidt ude. Halløj, gamle venner! Så er de gode gamle knasser tilbage. Lidt mere tørre end sidste år, men vi er stadig friske. Ja, så skal der flages. Det er knaserne. Det er et helt år siden. Har du fået nogle skrammer siden sidst? Ja, nu du nævner det, så var der en enkelt episode for et par måneder siden. Jeg kom lidt tæt på en af musene. Det var en grimme historie. Det var godt, jeg havde Honning-kæremanden ved min side. Han er altid lige her til at beskytte. Honning! Altså Honning, hvor er du nu? Ja, undskyld, nu kommer jeg. Tak. Ej, hvad er det, du har fundet? Hvor er den flot? Den skinner helt vildt. Ja, det var en, jeg fandt lige før. Det har altid været min. Jeg har altid manglet den. Den lå over på noget bånd, så hvad vil gave? Ja, mit bælte er også nu så flot. Kan vide, hvad der er inde i dig. Lad den væk, Marker. Det er altså